Hvad så som derude, og hjerteligt velkommen til en ny video her på kanalen. I dag, der skal jeg altså simpelthen møde min roomies for aller første gang her på YouTube. Både i den her lejlighed i cirka halvanden år. Så dagen er simpelthen kommet, hvor I skal møde dem for aller første gang. Lære dem bedre at kende, og ligesom finde ud af, hvad er det for nogle typer, og hvem er det overhovedet, jeg bor sammen med. Så i dag, så laver vi simpelthen sådan en sandhedens team. I måske set det på YouTube. Det er, hvor man kommer ind en efter en i sofaen. Vi har sat sådan en lille studie op her. Og så har jeg simpelthen fundet et par grinerende spørgsmål, og så skal vi simpelthen læse dem op. Nogle af dem er lidt spydige, nogle af dem finder vi ud af, hvem der gør rent, hvem er der tisser i badet, hvem er der er flest damer på besøg. Så lad os bare komme i gang med første spørgsmål. Alle sammen, I kender nok ikke mig. Jeg hedder Josefine. Nej, det var godt nok ikke. Jeg er simpelthen en af Drøyers roomies, og jeg har boet her i nogle måneder nu, og jeg kommer rigtig fra Odense. Og jeg er 19 år gammel. Og ja, jeg har en kæreste. Ej. Mit navn er Mats. Jeg har kendt Jonas og Robin i snart 2 år. Jeg mødte dem på en festival på Bornholm, hvor vi havde de mest grinerne og f***ed op dage nogensinde. Og siden da så har vi bare bagnet godt, og så flyttede vi sammen cirka 3 måneder efter eller sådan noget. Jeg er 21 år gammel, og så kommer jeg faktisk fra Bornholm, så så København har været rimelig nyt for mig, men jeg tænker, at hvad f*** er det, jeg snakker om, mand? Jeg hedder Robin, I kender mig måske. Ingen ved, hvad jeg laver helt. Jeg laver måske en lille smule musik, men det finder jeg ud af en anden dag. Yes. Første spørgsmål. Hvad synes du om dine roomies? Jeg synes rigtig, rigtig godt om dem, og jeg synes, vi ligesom har fået en lille familie her i lejligheden. Jeg synes, at mine roomies de er mega søde og sjove. Og lidt irriterende. Nogle gange. Robin er mest irriterende. Da jeg mødte Drøyer og Robin på festivalen på Bornholm, så var det nok de mest grinerne dage, jeg nogensinde har haft. Og faktisk aldrig, vi har rigtig skændt i lejligheden. Vi har haft nogle små problematikker med, hvem der går rent og sådan noget, men vi har det skide godt sammen. Fucking taber alle sammen. Hvilket værelse kommer der mest larm fra om natten? Vil jeg simpelthen have nogle sandheder på bordet, og vil sige, mit det larmer ikke så meget for tiden. Mats, der kommer heller ikke særlig meget lyd. Nogle gange så er faktisk begyndt at komme lidt lyd derindefra. Jus, det er ikke fordi, hun er så tit hjemme, men Robins, altså der siger jeg, når klokken er slået 12 derinde. Det er helt klart Robins værelse, der kommer mest larm fra, både fordi han scroller hele tiden og spiller, og noget andet. Det tror jeg sgu kun, der er et svar på, og det er Robins. Der må jeg være helt ærlig og sige, at jeg lever mig ind i min, når jeg gamer for eksempel, jeg lever mig ind i det. Så laver jeg musik, og det lever mig også ind i, så nogle gange skal man ramme de der. Hakata i da da, hakati arimonite. Forstår I? Altså. Hvem er skyld i alle vores klager, er nok en blanding mellem mig og Robin. Mats, han har sgu ikke rigtig noget at gøre med det. Nogle gange kan han godt have en del i det. Det er i hvert fald ikke just. Så det er, jeg vil sige Robin eller jeg. Robin og Drøyer, tror jeg, fordi at Mats han er lidt mere kalmer, ligesom mig. Jeg kommer hjem fra arbejde, og så jeg, at lejligheden der var godt nok del renere, end den plejer at være. Så, og så spørger jeg Drøyer, altså hvad sker der? Sådan der. Og så siger han, jamen det er fordi, der kommer 5 drenge over til pokeraften. Så spørger Robin, passer det eller hvad? Siger Robin, ja, der kommer faktisk også lige 15 damer og 5 af mine venner. Vi blev lige omkring 40 mennesker i lejligheden, og det resulterede faktisk i en god omgang klager. Hvem er bedst til at gøre rent i lejligheden? Jeg vil faktisk sige, det er Josefine. Hvis hun tager noget ud af køleskabet og laver mad, så fjerner hun det med det samme, så det er opvaskemaskinen, hvor også drenge vil godt lade det ligge i køkkenet lidt lang tid. Det er nok Mats og mig selv. Hvis jeg er alene hjemme, så ligner en milliard, så kommer drengen hjem og fucker det op, og så bliver jeg altså sur. Og så får jeg lyst til at lade ting stå. Hvem i lejligheden får først kæreste? Josefine har som sagt allerede en kæreste, så hvis det ikke skal være Jos, så vil jeg næsten sige, at det er Mats. Han har fået den samme dame på besøg rigtig, rigtig, rigtig mange uger i streg. Så er det nok Mats, selvom han ikke gider indrømme det, men så har jeg hørt noget om en pige. Det er nok Mats. Selvom jeg ved, at han kommer til at sige, at det er overhovedet ikke mig. Jeg har det sådan, jeg vil først have en kæreste, når jeg skal sætte, fordi jeg har det sådan, hvis jeg ikke er 100%, så giver det ikke mening. Så jeg vil nok sige, at det er Mats, fordi tror jeg, han er. Han er på grinden lige nu. Han arbejder sgu bedst uden kæreste. Jeg tror simpelthen, jeg giver den til Robin, fordi der er lidt mellem ham og en pige, sådan der, så Hvem er den største player i lejligheden? Jeg tror, jeg vil sige Robin. Og det er ikke fordi, han er en player, men han er bare god til det der med damerne, så jeg siger Robin. Jeg kan stikker for meget til Robin, hvis jeg siger det her, men det er faktisk blevet bedre på det seneste. På det seneste så har Robin faktisk fokuseret lidt mere på musikken og hans gaming til klokken lort om natten. Han skal blive globet i CS, jo, det er sgu ikke for sjov, altså. Det er nok, altså alle drengene er jo player. Hvem er den største player i lejligheden? Der ved jeg aldrig sagt mig. Det er ikke mig. Det er Jus fucking ho. Tror I, Josefine føler sig udenfor som den eneste pige?
Jeg tror ikke, hun føler sig distilleret udenfor, fordi Josse er også lidt af en drengepige, hvis man kan sige sådan, at hun ligesom klinger rigtig, rigtig godt med alle os drenge, og vi ligesom hygger os, ligesom når vi optager den her video. Jeg føler på ingen måde, at Josse bliver holdt udenfor, og jeg håber heller ikke, hun føler, at hun bliver holdt udenfor os. Hun er en dreng i mine øjne, så nej. Og det tror jeg ikke, hun gør, fordi det er som om, hun er sådan lidt en drengepige. Altså, jeg føler, man kan snakke med alt om Jos. Altså, jeg føler mig ikke udenfor, vil jeg sige, fordi jeg er selv meget sådan en drengepige-agtig, så jeg klinger godt med drengene. Hvem er den største kylling? Den ligger nok på... Den ligger nok altid nok på mig selv. Hver gang de andre vil se gyserfilm, så vil jeg hellere lægge os en eller anden actionfilm eller tegnefilm eller et eller andet andet griner. Jeg kan simpelthen ikke se gyser. Jeg føler, Max han er den største kylling. Jeg ved faktisk ikke helt hvorfor. Det er sat noget med drøjer, mand. Så manden er bange for alt jo. Har de andre tit besøg af det modsatte køn? Altså, der kommer rigtig, rigtig mange folk op i vores lejlighed, fordi vi alle sammen har mange venner, og det er ligesom en dejlig stor lejlighed. Det er ikke fordi, der bare vader damer frem og tilbage ind og ud af lejligheden, men det sker der en gang imellem, især i weekenden, så det godt være, man lige vågner op, og så tænker man, hvad er det for nogle pigesko, der står ude i gang der? Er der en af drengene, der lige er i gang med at... Nej, det har de faktisk ikke. Jos, hun har aldrig haft det. Mats, han har nogle gange exposed. Tror jeg, han har sgu heller ikke. Tror han lavede damer, men helt seriøst, please hjælp, tror jeg. Please, bare lige ærligt trip på hans dutto, forstår I? Fordi jeg er ærligt, bror. Han laver ikke de der gis. Ja, altså tror jeg, han har jo haft en kæreste i noget tid, og hun var her tit. Så han har jo haft... Tror jeg, han har faktisk slået op med hans kæreste. Før det havde han selvfølgelig hans kæreste på. Robin havde kæreste. Hun var her meget. Kunne en af de andre roomies finde på at holde en fest uden at spørge resten? Det har Robben og jeg gjort på et tidspunkt. Martin har været på arbejde en hel dag, og der inviterer vi simpelthen, jeg ved ikke hvor mange mennesker var i lejligheden. Jeg tror vi var over 30 mennesker i lejligheden, og det var selvfølgelig inden corona. Det tror jeg 100% godt, at Robben kunne finde på. Og drøjer nok også. Og det skal jeg sæt med love for, at drøjer og Robben de kan, mand. Altså, når jeg flytter ud på mandag, så kommer der til at være fest hver weekend, tror jeg. Jeg tror, de får 3. eller 4. klasse der inden for 2 uger. Jeg synes, sådan en lille Bornholmer-papi, der lige holder styr på flokken herinde. Hvem er den største svagdrikker? Mats, han bliver altid så voldstiv, når han drikker. Altså, vi har været inde på en natklub, hvor vi nærmest har båret ham hjem. Jos, hun bliver fandme nærmest stiv. Det er helt vildt. Og Jos, hun, jeg tror, hun drak 2 genstande, så lader hun sådan noget sår og begynder at kaste op på toiletter og sådan noget. En gang, da vi holdt en fest, så fik de mig og mine veninder til at tage vodka shots. Hvor de så tog vandshots, uden de vidste. Så det er virkelig god stil, drenge. Skuer Robben mange damer, som man går rundt og siger? Klart hurtigt svar, ja. Kender det der, hver gang jeg skriver med en pige også, så går jeg altid lige ind til Robben, hvordan skal jeg skrive det her? Fordi at han er bare rutineret til det der. Det bliver jeg simpelthen nødt til at svare ja på, fordi jeg har aldrig set en mand, der er så god til at score piger. Altså Robben, han har et sted at sove lige meget, hvilken verdensdel han rejser hen, tror jeg. Det tror jeg. Altså nu er jeg jo ikke hjemme så tit. Jeg er jomfru, så det forstår jeg ikke helt det spørgsmål. Kunne du finde på at tisse i badet? Altså, hvem tisser ikke i badet? Jeg vil gætte på, at halvdelen af jer, der ser med derude, I har også tisset i badet, hvis det ikke er stort set, jeg alle sammen har prøvet at tisse i badet. Nej, det kunne jeg faktisk ikke, fordi klamt, og fordi jeg bor sammen med andre mennesker. Så jeg håber virkelig, virkelig, at drengene har svaret det samme. Bror, enten så tisser man i badet, eller så lyver man og siger, at man ikke tisser i badet. Det er så... dejligt. Jeg sværger, det er det klammeste nogensinde. Jeg har aldrig tisset badet, og så siger drøjer forleden, at han har tisset badet. Og så shit, jeg blev sur, mand. Jeg har aldrig tisset badet, det skal jeg heller aldrig. Og drøjer Robben, I er fucking klamme, fordi I tisset badet. Hvorfor? Robben kommer til at redigere den her video, så hvis vi alle sammen ser retarderet ud, så ved vi hvorfor. Yes. Jeg håber, I nåede at se med på den her video. Glem ikke smide videoen. Kæmpe, kæmpe, kæmpe stor like til den video ramme. 12.000 likes! Kæmpe, kæmpe stor fornøjelse, at I alle sammen gad os med på den her video. Ellers er der ikke så meget at sige. Vi ses altså bare i min næste video. Arti, arti, arti. Yes. Mit liv er... stærkt. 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 10.000 like.